helst. Inden vores fødselsdag. Ja, ja. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vide lidt mere om, om det kan virke give afkald på behovet for at blive forstået. Jamen altså, det er bare noget, jeg sådan selv har tænkt på, det der med, at... Kan vi ikke få... Jo, jo, det gør det. Vil vi give Janne en hånd? Hvad kan du sige, hvad jeg spurgte om? Ja, spørgsmålet gik på, om jeg vil sige noget mere om det her med at give afkald på behovet for at blive forstået. Men altså, det er sådan, hvad skal man sige, nogle af de der ting, jeg det hele taget har skrevet, det er altså ikke sådan, det er ikke Martinus citater, det er min egen, formuleringer med, risiko for, at jeg ikke er misforstået. Men altså, jeg kan genkende fra mit eget, liv, at, altså, at jeg har tumlet som barn og ung og i voksenalderen med en frustration over ikke at blive forstået og et forsøg på at udtrykke mig meget tydeligt og klart og skære så meget ud i pap som muligt. Og uanset hvor godt jeg synes, det lykkes med det, så oplever jeg, at det nytter ikke noget. Og det er jo simpelthen fordi, at man kan jo ikke gøre sig forståelig over for nogen, der ikke kan forstå tingene. Så ligesom det er, altså så længe man ikke har forstået, at det ikke er sikkert, at dem, der er omkring en, kan forstå en, så kører man ligesom i ring en jagt, man aldrig kan vinde. Fordi man bliver ved med at søge efter noget. Det er ligesom at gå i ørkenen og søge efter vand. Jamen, der er jo ikke noget vand i ørkenen. Man kan jo på den anden side se, hvor man kan sige, at det er jo trist, hvis ikke jeg bliver forstået, eller ikke jeg bliver elsket. Men pointen er jo netop den, at vi er jo elskede. Det er bare ikke sikkert, at vi er i en karmasituation, hvor dem, der er fysisk omkring os, er i stand til at elske os, fordi det kan være, det er den udfordring, vi får. Eller de kun i ringe grad er i stand til det. Og der er det jo, vi må trække på kærlighedskraften indenfra, at Gud og forsynet og alle de åndelige væsener, alle dem, der er fuldkomne, de forstår os til fuldkommenhed og elsker os jo højere, end hvis vi er ufuldkommende, så elsker de os jo højere, end vi elsker os selv. Fordi det er jo også en evne til, at en manglende evne til at elske sig selv, der er på spil. Så det er... Det er simpelthen jeg tænker på det som en realisme af at ikke forvente mere. Altså, Martinus siger også noget andet, man skal aldrig forvente sig mennesker anderledes, end de er. Og det er egentlig en anden måde at sige det på. Fordi at tit så enten undervurderer man folk og tænker, at det er han duer ikke til noget, men der er nogle ting, man ikke så, han kunne. Det er en fejl. Og det kan også være, at man overvurderer folk og tænker, jamen de må da kunne forstå det der, og de må da kunne være kærlige, de må da kunne være ærlige, eller de må da kunne reagere på en mere hensynsfuld måde. Og det kan også være en overvurdering. Så kan man også blive skuffet, men det er jo i virkeligheden ikke deres skyld. De kan jo ikke gøre for, hvis ikke de kan reagere bedre. Så det er jo et spørgsmål om hverken at overvurdere eller undervurdere folk, men ligesom at lade folk være, som de er, og sige, jamen de kan jo ikke være anderledes. Så der er heller ingen grund til at forsøge at lave noget om. Nogle gange tænker man, jamen det er jo, man forestiller sig måske, man er i gang med et kærligt projekt, ikke? At jamen, jeg ønsker jo bare, at den her person skal være kærlig. Jamen, hvis du ønsker at være kærlig over for den person, så lader du den person være, som personen er, i stedet for at skubbe i et tempo, at personen ikke kan være med på. Og det er også den måde, jeg skal få den sidste der, du har skrevet. Ja, det var så meget fint, at jeg lige fik klappet ned, fordi så kom nogen, og det var egentlig bare nogen til mig selv. Men lige præcis, at det er jo et vilkår i en ufærdig verden, at der vil altid være mange, der ikke kunne forstå dig, og der vil også være mange, om ikke andet så på det åndelige plan, der kan forstå dig. Men det er jo livets skæbnespil, som Martinus også kalder det, altså at man kan være i en situation,
hvor man i den grad er omgivet af, nogen, der er fjendtligt indstillet over på, en. Og man kan også være i den modsatte situation, at man bliver friteret, og man bliver beundret osv. Det kan næsten på en måde være mere skadeligt. Fordi at, så hvis det stiger ind til hovedet, og man tror, at man er en helvedes gal, ikke? Men der er det jo, Martinus siger, at man skal være virkelig over for ros og dad. Det er i virkeligheden, at man skal øve sig med at være ligeglad med, om man får ros, eller om man bliver kritiseret og modarbejdet. Fordi, hvorfor det her? Altså, det er jo ikke, at man skal være kold skid, men det er i virkeligheden, det er ikke det, der skal være drivkraften for, hvad du gør. Drivkraften for, hvad du gør, skal ikke være betinget af, om det er noget, du får ros for, eller om det er noget, du får fjendtlighed for. Men det skal være komme indenfra, det skal være, fordi du kan mærke, at det her er det rigtige for mig at gøre. Så det er egentlig det der med at være tro mod dig selv, din egen samvittighed, din egen væsenskerne, og ikke lade dig rive rundt i manesien af, hvad andre kan lide eller ikke kan lide. Tak. Ja. De andre punkter, hvor du har nede under den øverste, det er jo slet ikke forbundet med den samme intense smerte, som den øverste er. Nej, det kunne man måske godt sige. I hvert fald, det var en meget personlig betragtning. Det indrømmer jeg blank. Det tænker jeg også. Ja. Men ja, det er jo... Jeg er vanskelig, når jeg har ondt. Ja, det er klart. Jeg er alene og har været alene i en menneskealder og har ingen problemer med at være alene. Men lige nøjagtigt den øverste der, den giver den mest intense ensomhedsfølelse, jeg overhovedet har været i stand til at opleve. Det er ensomhed. Mm. Det er ikke at være, altså det at være alene til daglig, det er ikke noget problem. Nej. Men det kører fint. Ja. Og giver ikke, altså det at komme hjem og der ikke er nogen hjemme, det bliver jeg sgu ikke ensom af. Nej. Det jeg kender hinanden, ja. Det har jeg jo selv valgt, og det er fint. Men den der opklæng giver ensomhedsfølelse. Ja. Ja. Og jeg synes, det er den mest intense, forfærdelige følelse. Ja. Mest smertelige, det er den der ensomhed. Ja. Ja. Det er jo lige så godt, som at være forladt af Gud. Altså, ja. Det er jeg gør til forbandet nu. Det er stærke følelser. Ja. Ja, er der andre tanker og refleksioner? Ja. Jeg tænker, man kan jo sige det der med ikke at blive forstået. Ja. Kan man jo også gøre det, man flytter græsgange. Ja, hvad for noget? At man flytter græsgange. Altså det, jeg mener, det er, at man kan jo bare... Det er jo ikke bare, hvad man er i et ørke. Du taler om ørken, ikke? Ja. Det kan jo godt være, man er et ørkesløst sted, eller hvor man bare er ørken. Ja. Så kan det jo nogle gange være klogt. Man har også en fri vilje til at flytte sig selv. Ja. Over i andre miljøer, eller... Ja. Man kan have sin familie, sin spirituelle familie, sin åndelige familie, sin fodboldfamilie, eller alt muligt slags. Der, man kan også selv gøre noget for at bevæge sig ud af situationen. Ja, helt sikkert. For eksempel. Ja. Det er jo også, jeg tænker på ham der psykiateren Jung, som sagde, at altså de mennesker, som har er født ind i de mest belastede forhold, det er jo dem, der har de allerstørste udviklingspotentiale. Altså fordi, hvis man ikke knækker nakken på det, så er det jo det er ligesom en bue, hvis ikke man knækker buen. Altså, men altså, når mere man kan stramme den, når mere kan man sende bilen afsted. Og hvis man ikke har fået det store modgang, så har man heller ikke sådan det store afsæt til at fremdrifte og så meget at arbejde med. Så det er jo også på den måde, at man kan sige, at ham der, han er så med heldig, han har fået gode betingelser på alle mulige måder. Nå, jamen, der har ikke, måske ikke været det store incitament til at gøre noget ved tingene, men hvis man har fået væltet en masse besværligheder på alle mulige måder i hovedet, det kan jo give anledning til, at man tænker, at der er noget, jeg skal gøre her. Ja. Altså, kan man bede forkert? Altså, nu har jeg gjort mig så meget i det, men hvis man siger, jeg vil gerne have en Ferrari.
Så er der sådan, eller skal man bare bede, eller hvad? Jamen altså, Martinus siger, at man skal passe på, at man ikke laver det til sort magi. Mm. Det er jo navnlig sådan noget, der er den der faktisk ret uskyldig. Mm. Det er jo sådan noget, hvis man ønsker død og helvede over nogen, man ikke bryder sig så meget om. Ikke? Det kan ikke anbefales. Men altså, hvad hedder det? Du kan selvfølgelig godt bede om en Ferrari, men det er jo ikke det, der er meningen med bønden. Det er selvfølgelig, hvis du har brug for den. Ja. Hvis jeg ser på dig og siger, den fanden havde dig, tror du, det var en rigtig bøn? Nej. Men altså, der er jo sådan... Altså, jeg kan godt sådan, så beder jeg bare fader vores, så er jeg på en sikker side, fordi den har Martinus ligesom sagt, det var rimelig godt. Men kan man måske komme til at bede omkring noget, altså jeg mener noget forkert, du ved? Ja, men altså, jeg tænker, der er flere ting. For det første, så, altså, som jeg siger, det er jo ikke sådan en, Aladdin-lampe, hvor du har... tre ønsker, så kan du også ønske dig hvad som helst. Men det er jo et eller andet, altså hjælp til at blive klogere på at finde ud af det, at du har vanskeligheder med i dit liv. Og hvis du for eksempel mangler en bil, jeg behøver ikke nødvendigvis at være så rart. Men hvis du har vældig meget brug for en bil til det, du skal i gang med, så skal du som også nok få en bil. Men det er mere princippet i egentlig at få hjælp til at finde ud af, hvad er det egentlig dybest set, du har brug for. Og så er det også det der, hvis du nu tror, at det er det her, du har brug for, så er det jo så, at du altid kan tilføje, som ligesom Jesus gjorde, at det skal ikke er min, men din vilje. Jeg kan anbefale, at man læser den der bog, han har skrevet, Martinus, som hedder Bønnens Mysterium, fordi der kommer han også ind på alle de her detaljer. Men altså det der med, hvis man altid tilføjer, at man skal ikke min, men din vilje, så har man ligesom sagt, at hvis det her det er helt ud i hampen, så bare se bort fra det. Men ellers så er det egentlig, han siger, jamen altså man skal heller ikke bede fader vor, hvis ikke det falder en naturligt, og altså også, man skal heller ikke bare bede den som en ramse, og der er det jo, han beskriver i Bønnens Mysterium, der beskriver han, hvad de forskellige delbønner, hvad de betyder, hvad det egentlig er, man beder om der. Og det er jo sådan, at det skal være en proces, hvor du har dig selv med, hvor du forstår, hvad det er, de ord dækker over, så det ikke bare bliver en mantra eller en bremse. Men altså, så er det her igen, han siger, at hvis man ikke kan det, eller jeg synes, det er for besværligt, at man kan koncentrere sig, man kan bare sige, hvad er det, man har brug for. Og hvad er det, man gerne vil have hjælp til? Ja? Du sagde på et tidspunkt, du er da vist lidt negativ. Skulle du ikke være lidt kærlig? Altså den her med, er det så ikke sådan, at jeg egentlig bedømmer andre folk, hvis jeg siger, at vedkommende er nok lidt negativ eller sådan noget? Jo. Og det ligger jo ikke op til os at dømme andre folk, vel? Nej, altså nu sammenhæng, jeg sagde det, det var det der med, hvis nogen ligesom er låst fast, yeah, i en bestemt måde at tænke på, og det har de egentlig oplevelsen af, jamen det er faktisk måden at være kærlig på. Så det her, for eksempel at instituttet kører retssag, det bruger vi ikke energi på at tænke på, for det har vi vedtaget det negativt. Fordi jeg får det også sådan lidt, altså det er der nogen, der har det sådan, at de siger, jamen jeg får det så behageligt, bare ved at tænke på det. Når jeg får det behageligt ved at tænke på det, så må det være negativt, så må det være ukærligt. Og så er det også den måde, hvis du så kommer og spørger en sådan person, hvad med den der retssag, hvad er argumenterne for det her? Så vil de få det der ubehag, og så vil de projicere det over på dig og sige, så er det, hvis dig der er noget galt, så er dig der er negativt. Jamen jeg tænkte også mere på den her måde med at... hun er godt nok sur, eller hun er godt nok snobbet, eller sådan et eller andet, altså. Ja. Egentlig bare, i stedet for at acceptere vedkommende, hvordan ja, vedkommende er, ja, altså, ja, fordi ellers så laver jeg jo den dømme, ja, ja, i forhold til vedkommende. Ja. Og hvordan kan jeg se, at vedkommende er snobbet? Det er jo også, fordi jeg selv er snobbet. Det kan det godt være. Det er virkelig en vældig balanceevne, fordi
Altså Martinus siger jo, at man skal øve sig i at holde op med at dømme, men man, for at være kærlig er man jo nødt til at bedømme. Men den bedømmelse, det skal være en korrekt bedømmelse. Og så er vi tilbage ved skelnævnen igen jo. Fordi det kan jo godt være, at nogen er meget, har en stor følsomhed og kan lynhurtigt bedømme rigtigt, både intellektuelt og følelsesmæssigt. Men nogen kan ikke det, men tror, de kan det. Og der er det bare deres fantasier og fordomme, der løber af med dem. Ikke? Altså, de har en masse fantasier om, at den og den er et frygteligt menneske, uden den person er frygtelig. Men det er de sikre på, fordi det kan de mærke. Men altså, det man kan mærke, der kan jo både være følelser, der er rent instinktive, og altså som er fordomme, som ikke er særlig oplyste. Og så kan der være andre følelser, som er baseret på visdom. Ja. Altså man kan da sagtens sidde med indsigt og så sige, jamen den der person er da mega snobbet, eller ikke særlig åndeligt udviklet. Ja. Bare man ikke hader vedkommende, og synes at vedkommende er dum. Ja. Altså det, man kan da godt have en eller anden analyse eller en formodning. Ja, det kan du sagtens. Man er i virkeligheden nødt til det. Altså der er nogen, der siger, jamen, fordi vi skal bort fra kritik, vi skal ikke kritisere. Men Martinus deler det jo op i forskellige kategorier af kritik, hvor den ypperligste kritik, det kalder han så A-kritik. Og det er jo sådan set den rigtige kritik, og det er jo den rigtige skelnævn. Så den kritik er der ikke noget galt i, tværtimod. Hvad er det? Ja, det er også lidt omfattende at forklare det, men altså, det er, og det kan man jo heller ikke, fordi, men det er jo altså, jo det kan jeg godt, sådan, altså, det er jo, at man laver en korrekt analyse, en korrekt analyse af tingene. Men det kræver jo, at du har en fuldt udviklet skelnævn, for at du kan sige, at den er korrekt. Men så siger han, så er der B-kritikere og C-kritikere hele vejen ned i den længere artikel, han skriver der. Og det er jo så forskellige grader af, hvor kritikken ikke er upartisk, hvor den bliver mere og mere partisk, den bliver mere og mere farvet af de ufærdige sider. Og de forskellige typer kritikere, det kan de jo ikke selv se, fordi de tror jo, at de har det problem. Ja. Det vil sige, at A-kritikere i den der kategori, det er bare bedømmelser, uden der er ladning på. Ja. Uden der er emotioner på. Ja. Ja. Og vi kan jo ikke leve uden at bedømme. Nej, det kan vi ikke. Det er umuligt. Ja, ja. Fordi så kan vi ikke bruge sig at øve skældende. Nej. Altså, det er også fordi, ordet kritik er jo også ladet med mange følelser og forestillinger. Og sådan der. Men et andet sted, der bruger Martinus udtryk, at kritisere den gældende samfundsstruktur, det vil sige påpege fejl og mangler. Og det er jo en anden måde at sige kritik på. Men altså, der er gode kritikker, der er konstruktivt kritikker. Det var det, jeg ville sige. Ja. Men der er jo det, at hvis man nu fører noget ikke konstruktiv kritik, så vil man jo typisk selv føle, at det er konstruktivt. Og det er der, vi har balladen jo. At når man så snakker sammen, så er det ikke sikkert, at man kan blive enige om, at det er den konstruktive kritik. Nej. Det skal det heller ikke være. Ja. Ja, der er flere. Jeg tænker, vi runder af. Ja. Og siger mange tak for at fremragende.